Jeg vil gerne vise lidt om, hvordan man kan plotte både data og funktioner inde i MATLAB. Så jeg har startet MATLAB op på sædvanlig vis, og så skal jeg have først indtastet nogle data, jeg kan arbejde med. Det kan være en tidsserie. Lad os bare prøve at se, hvad vi har. Vi har nogle målinger, der er lavet til tiden 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Sådan der. Og jeg taster det bare manuelt ind, og så har vi den størrelse, vi har prøvet at måle. Det kan være, at vi har målt en vandstandshøjde eller sådan. Jeg laver lige det hele på engelsk. Sådan der. Og så skal jeg have lavet heroppe, der har jeg 11 værdier. Og det er de tidspunkter, jeg har målt til, og så skal jeg tilsvarende have 11 værdier for det, jeg så har målt. Og nu prøver jeg bare at taste et eller andet ind her. Så må jeg se, om det nogenlunde passer med antal værdier. Gør det sikkert ikke, fordi jeg kan se værdierne her, og jeg kan se, at jeg har præcis 11 elementer ind i time, og i water level, der har jeg nok ikke helt så mange. Sådan der. Nu havde jeg 11 begge steder. Så for at plotte dem, så bruger jeg funktionen plot, som tager både et x og et y som input, og x-værdierne det er det, der skal stå hen langs x-aksen, og y-værdierne det er det, der kommer op af y-aksen. Så med den her stum kode er jeg i stand til at tage nogle data, og så få lavet et plot ud af det. Kører vi det, så må jeg se, hvad der sker med det. Det ser sådan her ud. Vi kan se, at vandstanden starter med at være lav, så vokser den op til et eller andet maksimum omkring 5 timer inden, og så falder den igen. Det er selvfølgelig bare nogle data, jeg har hekset op fra min forestillingsevne. Men I kunne lige så godt have nogle måldata eller noget andet, I havde hentet ind på den her måde. Vi kommer til at se nærmere på, hvordan man kan hente måldata ind fra filer lidt senere. Så når vi nu har et plot som det her, så skal vi se, jamen, hvad kan vi gøre ved det. Særligt om jeg kan parkere den her på toppen. En ting, der kan være, det er, at hvis jeg nu finder nogle andre data, jeg også gerne vil gøre et eller andet med, kan jeg lige sige sådan hours eller et eller andet. Og igen, så finder jeg på et eller andet data her. Så må jeg se, om der er sådan nogenlunde passende mængde. Så kan jeg så igen prøve at plotte tiden, og så den her sæt af målinger. Så må jeg se, hvad der sker med det. I første omgang så brokker den sig, fordi der ikke er nok datapunkter her. Sådan der. Så vil den gerne med til det. Men hvis jeg havde haft en idé, om jeg gerne ville plotte flere grafer eller flere kurver i det samme plot, så bliver jeg lidt skuffet her. Fordi det, der sker, det er, at når vi bruger plot-kommandoen, så siger den, hey, er der et eller andet sted, jeg kan tegne? Og i det her tilfælde er der ikke nogen sted, den kan tegne noget som helst. Så laver den en ny figur, den kan tegne på. Så det er den, der bliver til figur 1. Og så næste gang, når vi har nogle flere data, vi vil plotte, for eksempel for de her solskinstimer, så bruger jeg plot-kommandoen igen, og den siger, er der et eller andet, jeg kan tegne på? Jamen, der er allerede en figur 1. Jamen, så tegner jeg på den, og det er så det, den gør her. Men i det, den tegner, så overskriver den alt, hvad der har været før. Den nulstiller simpelthen figuren, så at sige. Og så taber jeg alle de data, der har været plottet tidligere. Så for at gøre det lidt anderledes, gør det sådan lidt mere struktureret, hvis man kan sige det sådan, vil jeg lige prøve at lave lidt om på koden her, sådan at jeg først definerer
mine variabler eller mine målinger, for at sige det på den måde. Og så opretter jeg en figur. Og det gør jeg ved hjælp af en kommando, der hedder figure, som laver figur med det nummer, som jeg nu sætter som argument til figure. Og så kan jeg se, jamen, hvad sker der her? Jo, jeg får lavet en figur, den hedder nummer 1. Og først så plotter jeg det her vandniveau, og så bagefter plotter jeg sådan over. Men det er kun værdierne for sådan over, jeg kan se tilbage her. Igen fordi den bliver nulstillet. Det kan vi så slippe af sted med ved at sige hold on til MATLAB. Det betyder, at MATLAB ikke skal nulstille det, der allerede er tegnet på figuren, når den plotter ny, eller tegner ny funktion indover. Så på den måde kan man få flere ting til at være i plottet på en gang. Sådan der. Fint. Så nu har jeg både detaljerne her omkring vandniveauet over tid, og hvor mange solskinstimer der har været. Og det kan også være praktisk at få givet lidt mere specifik viden omkring det her videre, sådan at man på plottet kan aflæse, jamen, hvad er hvad. Så det formål er der en kommando, der hedder legend, hvor vi så kan skrive, jamen, hvad er de forskellige ting, vi har vist. Der er de her to størrelser med, vi siger water level og sådan noget også. Så lagde jeg mærke til en anden ting, fordi farven ændrede sig faktisk på plottet her. Vi kan også se et andet problem, det er, at farven på kurvene passer ikke med den legend, der er sat ind. Hvorfor sker nu det? Jo, det sker faktisk. Nej, lad os lige prøve at gøre en ting. Hvis vi nu lukker figuren først, og så prøver at køre igen, så kan vi se, om det opfører sig anderledes. Sådan der. Og nu ser det rigtigt ud. Så vi har den blå kurve herop, og vi har den røde herover med solskinstimerne. Og hvis vi kører den her en gang til, så kan vi se, så skifter vi til de her andre farver. Så det er som om, at systemet husker, hvad der er blevet plottet før, og egentlig ikke får slettet det. Og det gør den også, fordi vi har den her hold on. Så første gang vi kører den her stum kode, så laver vi en ny figur, vi tegner lidt på den, vi siger hold on. Og efter vi har sagt hold on, så holder den fast i den. Så uanset hvad vi gør efterfølgende, så bliver der bare tegnet oven på det plot, vi havde på nuværende tidspunkt. Så derfor vil jeg gerne sige hold off på lige det, jeg opretter figuren. Og når jeg siger hold off til MATLAB, så betyder det, at næste gang du skal plotte noget, så må du nulstille det område, du tegner i. Altså fjerne alt, hvad der var der i forvejen. Så plotter vi. Det første, at vi sætter målinger, vi gerne vil, så siger vi hold on, for vi lidt ligesom bliver ved med at plotte det samme. Og så kan vi plotte vores næste sæt data, sætte de her informationer på. Så nu skulle figuren gerne se rigtig ud, hver eneste gang vi kører den her stum kode. Lad os bare prøve at gøre det. Det ser meget fint ud. Så på den her måde kan man tage nogle data, og man kan lave et plot ud af det. Det kan være lidt bøvlet at taste dataen ind på den her måde, så det skal vi nok komme tilbage til. Men ofte har man også behov for bare at kunne plotte en funktion. Og for at kunne plotte en funktion, jamen så så kan vi gå til det på en lidt anden måde. Fordi så kan vi lave dataene ind i MATLAB. Det er ikke nogen data, der skal indlæses udefra, når vi skal taste ind manuelt. Så til typiske funktioner, så er det smart at bruge en funktion, der hedder linspace, hvor du fortæller, hvad er den laveste x-værdi, du skal plotte funktionen for, hvad er den højeste x-værdi, du skal plotte funktionen for, så hvis vi siger fra minus 10 til 10. Og så har vi også mulighed for at sige, hvor mange datapunkter vil vi have med her. Lige for at vise, hvad der egentlig sker, så skriver jeg 5 her. Så laver MATLAB 5 datapunkter, hvor det første er minus 10, og det sidste er 10, og resten er fordelt jævnt imellem dem. Så det giver følgende datapunkter. Minus 10, 5, 0, 5 og 10. Og vi kan så prøve at bruge de her x-værdier på
på en funktion og se, jamen, hvordan kommer det til at se ud. Så hvis jeg nu tager funktionen sinus og sender alle x-værdierne ind i det, så kan funktionen håndtere en liste af værdier. Den returnerer også en liste af værdier. Sådan her. Så kan vi se, jamen, hvad kommer det egentlig ud af det. Så vi har til dels vores x-værdier, vi fik lavet med linspace, og så x-værdierne, der har været igennem sinus, det giver vores y-værdier, der er vist her. Og så ligesom før, så kan jeg sige figure, laver lige en figur 2, og så kan jeg plotte vores x- og y-værdier sammen, som der er her. Og så får vi et plot, som altid diskuterer, om det er et fint plot, men vi får i hvert fald et plot, der viser de data, vi har her. Vi kan også se, at der er en begrænsning i det, fordi vi har ikke særlig mange datapunkter. Og for at gøre det tydeligere, kan vi også gå ind og bede MATLAB om at markere hver enkelt datapunkt ved en lille cirkel. Det er O her, der markerer. Jeg kan også sige, at jeg vil gerne have en stiplet linje mellem ved at sætte et kolon. Og lad os lige holde den der på toppen. Og hvis jeg ikke vil have en stiplet linje, men en fuldt optrykket streg, jamen, så er det bare en almindelig bindestreg. Og sådan er der forskellige måder, man kan bede MATLAB om at vise dataene på forskellige vis. Vil man vide mere om det, jamen, så kan man sige help, og så plot. Og så viser den dokumentationen på den her plot-funktion. Og der er rigtig mange ting, man kan tage fat i. Her er der blandt andet en liste over de symboler, man kan få den til at bruge, og hvordan man kan få den til at lave forskellige stregtyper imellem. Og den sidste her, det er, hvilke farver man kan få den til at lave sådan uden alt for meget bøv. Der er sådan B for blue, G for green, R for red osv. Så der er sådan en vis mængde indbyggede farver, der er let at bruge. Yes. Så nu kan vi plotte vores funktion. Og se her. Og hvis vi gerne vil vise funktionen på bedre vis, jamen så skal vi have nogle flere datapunkter. Og det er heroppe i linspace, vi skal lave om på det. Så i stedet for 5 datapunkter, hvis jeg nu tager 50, så kan vi pludselig godt se, jamen det er faktisk en meget fin sinusvingning, der ligger her. Det kunne vi ikke før. Vi havde simpelthen for få datapunkter til det. Og nu bliver det måske også for meget at have alle de her små cirkler med, så kan vi fjerne den del, og så bare se, at vi vil have det tegnet op som cirkler. Hvis man ser godt efter, så kan man måske se, at det stadigvæk er en anelse hakket. Og den sorte prik, der lidt ligesom følger med hernede, den viser de datapunkter, der er tegnet ind. Og der er måske lige langt nok imellem dem, til at man kan tegne det pænt op her. Så normalt så bruger jeg omkring 100 datapunkter, eller 200 eller noget den stil til at visualisere en funktion. Fordi så synes jeg, det egentlig ser ret fornuftigt ud her. Man kan godt bruge flere. Bruger man voldsomt mange flere, jamen, så tager det længere tid for MATLAB at lave figuren. Så der skal man også lige ramme en eller anden form for balance. Ja. Så nu er vi simpelthen i gang med at plotte funktioner og de data, vi får adgang til. Man kan selvfølgelig tilpasse alle de her plots på alle mulige forskellige måder. Og jeg lige prøver at plotte en funktion mere, som kan være relevant at tage fat i her. Det er bare funktionen 1 over x. Men det giver os nogle udfordringer, fordi nogle gange så risikerer vi at få en uendelig værdi i det, vi prøver at plotte den. Så lad os bare tage den fra minus 5 til... Så er lige 1001 værdier her. Og så y sætter jeg til at være 1 delt med x. Jeg får sikkert en fejl, når jeg gør det der. Yes. Der er nogle dimensioner, der ikke passer. Så jeg vil hellere sige, at jeg skal lave punktvis division. Vil jeg sige punktum skråstreg med. Og så kan jeg plotte min funktion, eller mine x'er tilhørende y-værdier. Kommer der forhåbentlig noget interessant ud af her. Jo, det gør det også. Vi skal lige have en ny figur. Det bliver bare figur 3. Den ser ud på den her måde. Og
Det er både godt og skidt, det vi får at se her, fordi MATLAB er indrettet sådan, at den ser på, jamen, hvad er det for nogle x-værdier, jeg prøver at visualisere, så finder den ud af, hvad er det for et område på x-aksen, der skal vises, og tilsvarende, hvad er det for nogle y-værdier, der skal visualiseres. Og en af de y-værdier, vi har sendt ind, jamen, det er fra minus 100 op til og med plus 100, og hvis vi havde sat den til at bruge endnu flere datapunkter herover, så ville vi bare nå helt op til plus minus 1000. Det bliver faktisk svært at se, hvad den her funktion gør, udover at der sker noget ganske voldsomt lige omkring 0. Så det kan være godt at kende til, hvordan man kan begrænse, hvad det er for et udsnit af akserne, der skal vises. Og der er en kommando, der hedder ylim, hvor man så kan sige, jamen, hvad er den mindste y-værdi, der skal vises. Det kan måske godt være lidt mere end minus 1000, så måske minus 10. Og hvad er den største værdi, der skal vises. Og så får vi noget, der er lidt lettere at håndtere. Så nu har vi egentlig et plot af vores funktion 1 over x. Jeg prøver lige at se her fra minus 4 til 4. Så kommer vi endnu længere ind på den. Og kan se flere detaljer i den, men selvfølgelig kan vi ikke se, hvordan den bevæger sig mod uendelig de andre steder. Så der ligger nogle begrænsninger i, hvad er det, man kan gøre med de her kommandoer. Tilsvarende findes der en kommando, der hedder xlim, som gør, at man kan definere, jamen, hvad er det for et udsnit af x-aksen, der skal tages med. Yes. Så ja, jo, der er lige en sidste ting, jeg vil vise her. Så. Man kan også sætte en titel på det plot, der er lavet. Her er det her bare navnet, eller funktionen hedder title, og så det titlen skal være. Og så bliver den sat på plottet herover. Så på den måde har jeg nu vist jer, hvordan man kan plotte nogle data. Man har manuelt tastet ind i MATLAB, hvordan man plotter en funktion, hvis man kan få skrevet den på den rigtige måde, og hvordan man kan styre, hvad er det for et udsnit af akserne, der skal vises frem i plottet. Så på den måde kan vi få visualiseret både funktioner og data i MATLAB nu.